alle sammen, og velkommen til den her vlog. Vi skal køre med lidt, og klokken den er ikke mindre, jeg vil gætte på 10:30 eller andet. Så skal vi til at køre på til Aalborg Zoo, så jeg tænker mig at vlogge hele vejen. Så jeg håber, I vil nyde det. Vi ses i bilen, tror jeg nok. Vi er lige her på parkeringspladsen, fordi vi har lige parkeret bilen, og vi skal ind til Aalborg Zoo. Så vi ses i næste klip, hvor I ser nogle dyr, eller jeg går eller et eller andet. Så ses. Og velkommen. Nu er vi jo i Zoologisk Have her, og vi har lige spist. Så nu skal vi hen og have se nogle flere dyr. Det hedder. Så ses. Hej. Nu er vi lige kommet ud fra Zoologisk Have i Aalborg, så nu er vi faktisk på vej til bilen, og så skal vi faktisk bare hjem. Ja, jeg slutter den her, ellers kommer der et nyt klip, hvor jeg slutter den derhjemme eller noget. Men jeg vil sige farvel, og tak fordi I så med.